Hej, i denne video vil jeg vise dig, hvordan at du laver et blogindlæg på vores hjemmeside permakultur.dk. Så jeg skifter lige over til skærmen, og så kan I følge med. Så, inden vi lige går i gang, så vil jeg lige vise jer, hvad det er, det drejer sig om. Så jeg går lige ind på permakultur.dk. Og hvis man scroller lidt ned, så kan man se, at der er en blog her, der hedder Seneste Nyt. Og her kan man altså læse de seneste artikler, der er blevet lavet, eller blogindlæg, der er blevet lavet. Det er rigtig godt for os at få nogle blogindlæg. Det øger vores søgeoptimering, så at det er lettere at finde os på Google for eksempel. Så det er rigtig godt med den trafik til vores hjemmeside. Det er også rigtig godt, hvis man linker og deler de her artikler, der er på vores hjemmeside. Man kan også finde alle artikler op i vores menu, som er heroppe, og hvis man så trykker nyheder, så kommer vi ind på vores permakulturblog, hvor man kan se alle indlæggene hernede. De kommer her. Og man kan vælge kategori. Igen, super fint og rigtig godt, hvis det er, at I har lyst til at lave indlæg til vores hjemmeside. Lad os komme i gang. For at komme ind på selve, for at logge ind i vores backend, så går man ind på permakultur.dk wp-admin og enter. Her skal I så indtaste jeres e-mail eller brugernavn og jeres adgangskode. Login. Nu er vi her i backenden, og det er her vi både kan redigere blogindlæg. Det er også her I kan lægge et kalender-event ind. Det kan I se i en anden video. I dag skal vi kigge på de her blogindlæg, og her går jeg op til indlæg, og så tilføj nyt indlæg. Hvis det er, jeg trykker på selve indlægget her, så kan jeg vælge tilføj, og jeg kan også få vist de andres indlæg. Dem kan jeg selvfølgelig ikke redigere i, men jeg kan redigere i mit eget. Så nu vil jeg starte et nyt indlæg, så jeg trykker tilføj nyt indlæg. Det skal selvfølgelig have en overskrift, og så for lethedens skyld i dag har jeg valgt at uploade en opskrift i stedet for en hel artikel. Det kan nemlig hurtigt blive til meget redigering og opsætning, hvis man skal lave en længere artikel. Så for nemhedens skyld, og for at den her video ikke bliver for lang, har jeg valgt en opskrift. Og det er en opskrift fra en af vores tidligere tidsskrifter. Så i overskriften skriver jeg salat fra Køge Fælles Jord. Den var der. Nu har jeg så to valgmuligheder. Jeg kan enten vælge at lave al min tekst her i det her. Det ligner lidt et gammeldags Word, men jeg kan også vælge at redigere med elementer, og jeg kommer til at vise jer i dag, hvordan man redigerer med elementer. Men inden vi går i gang, så synes jeg lige, vi skal have et hovedbillede, som er det, man ser her, når man kigger ind på hjemmesiden. Og det er her. Der kom lige ind ad døren. Vi vil prøve at lave det i elementer. Men inden vi går i gang, så skal vi jo lige kigge på det der hovedbillede. Og det finder man hernede. Udvalgt billede. Vælg udvalgt billede. I det her tilfælde bruger vi et af vores egne billeder, så vi vil uploade en fil. Og så finder vi det her. Vi bruger den, der hedder salat. Vi kan også lige uploade alle tre billeder, vi skal bruge. Så ligger de fremme. Nå. Nu er den ved at uploade.
Og til vores hovedbillede, så bruger vi den her, der hedder salat. Den hedder bare salat her. Og beskrivelsen af den kunne være salat lavet af permakulturist af Køge Fælles Jord. Det er en rigtig god... for søren. Salat lavet permakulturist fra Køge Fælles Jord. Det er rigtig godt, hvis I laver en beskrivelse og en billedtekst. Man kan også bare kopiere, det gør jeg tit. På den måde, så kan vi øge vores søgeoptimering. Eller så er det en del af vores søgeoptimering. Og man bliver lettere fundet af Google for eksempel. Godt. Vores udvalgte billede er hernede. Vi kan lige så godt lave alt det der herovre. Tags, det er hvis man... det er igen til søgeoptimering. Så når folk de søger på bestemte søgeord, så vil vores tags hjælpe. Så her kan vi skrive opskrift. Vi kan skrive permakultur. Vi kan skrive økologisk salat. Og her der skriver man bare ordene, og så med et komma imellem. Når man har fundet de søgeord, man gerne vil have. Nu kan jeg lige se, vi kan også bare bruge salatopskrift i et ord. Så skriver man tilføj. Hvis man kommer i tanker om flere, så kan man altid tilføje flere. Det kunne være, at vi gerne vil have radise og linneblade, som er en del af opskriften. Sådan der. Under kategorier, det er rigtig fint at finde en god kategori. Det er de kategorier, jeg ser heroppe. Der er umiddelbart ikke lige en kategori, der hedder opskrifter. Så jeg vil nok bare sætte den under generel. Godt. Vi venter med udgivelsen til allersidst. Okay. Nu sletter jeg lige den her, og så går jeg ind i redigere med elementer. Hvis jeg gerne vil gemme, så kan jeg trykke gem klade. Sådan. Og så kan jeg ligesom komme i gang. Nu hopper den så over i vores elementer-modul, som er der, hvor vi både laver hjemmeside, men man kan altså også godt lave de her blogindlæg her. Prøver vi lige igen. Redigere med elementer. Så kom den. Der var lige en fejl. Godt. Nu kan I så se, at vores hovedbillede er heroppe, så den er allerede automatisk indsat. Hvis man ikke putter et hovedbillede ind, så kommer der bare det her logo. Og det ser jo meget pænt ud, men det er altså lidt federe, hvis man har et billede på. Så har vi overskriften, og man kan se, hvem der har skrevet den, hvornår den er blevet skrevet, og om der er kommentarer på. Så nu går vi i gang med at opsætte det hele. Og der er rigtig mange muligheder. Jeg vil bare lige vise det allermest basale. Så det man starter med, det er, at man starter med en ny sektion, så man trykker ny sektion. Her kan man så vælge forskellige layouts, alt efter hvordan det er, man gerne vil sætte sin side op. Og jeg vil starte med, lad os lige se, det skal være en 2-sidet en, og jeg tror gerne, jeg vil have den sådan her. Så kan I se, så er der ligesom 2 moduler heroppe, man kan putte noget ind i. Så hvis jeg nu trykker på det ene plus herover til højre, der vil jeg nemlig gerne have et billede ind. Sådan. Og så trækker jeg billedet over. Så trykker jeg redigere og vælger mit billede herover. Og vi har jo allerede lagt billederne op fra vores mediebibliotek. Så det kunne være det her med radisen for eksempel. Radisekniv. Nu vælger jeg lige ikke at skrive noget her, fordi at vi skal også bare videre i programmet. Godt. Nu kommer jeg så til at sætte et billede ind her. Det gør ikke så meget. Jeg højre klikker, og så trykker jeg slet.
Og nu har jeg en ren kasse herovre. Her vil jeg gerne have noget tekst. Vi har jo allerede overskriften, så det er egentlig okay. Så jeg sætter bare noget tekst ind. Text editor. Dut. Og så kan jeg skrive herover. Nu kopierer jeg bare lige noget tekst, vi allerede har. Og sætter ind her. Der skete så lige et eller andet her i kopieringen. Det sker tit, når man går fra et Word-dokument for eksempel, eller en PDF, eller et eller andet, og så over i, og der skulle lige et ø på her. Godt. Så er vi allerede godt i gang. Jeg vil nok lige højde her. Sådan der. Det gør vi bare på den her måde. Herinde kan man også godt redigere teksten en lille smule. Man kan lave fed tekst, skråskrift. Man kan give det forskellige størrelser. Der er alle mulige forskellige her. Dut. Skal vi se, hvor det var, vi kom fra. Vi tager en overskrift. 5. Sådan. Og så har vi selve opskriften, som jeg gerne vil sætte ind her. Og der giver det bare en hel kasse. Og igen, så trykker vi på plusset og smider et stykke tekst over. Sådan. Og så kopierer vi bare over igen. Herovre. Indsæt. Der skulle stå stilk. Og det er vigtigt, at man lige går det efter. Den her kan for eksempel flytte fra stilk. Så nu sidder jeg bare lige og redigerer her i teksten, og jeg kan samtidig se det ligesom live herovre i siden. Og drysses over. Punktum. Så er vi ved at være der. Pynt. Godt. Det kan godt være, der stadigvæk er fejl, men nu er det her bare for demonstration. Så I behøver ikke bare sidde og kigge på mig, der redigerer. Det er meget sjovere, hvis I selv kommer i gang med det.
Nå, men lige til sidst, så har jeg et fint lille billede, der fungerede rigtig godt som sådan en slags underbillede. Det er sådan et meget langt afbillede, eller ja, bundbillede her, som ligesom afrunder mit blogindlæg rigtig fint. Opskriften kunne man måske også godt lige lave med fed. Jeg skal lige herover. Sådan. Og nogle gange så vil man gerne have det sådan, at det kunne være fedt, hvis den her tekst, lige præcis den her del af teksten, den havde den store overskrift. Men så sker det her. Så det man kan gøre i stedet for, det er, at man, hvis man gerne vil tilbage, kan man også bare trykke Ctrl-Z eller Command-Z på en Mac. Hvis jeg gerne vil have en overskrift hen over det her, hvor der stod opskrift, så kan jeg her i min sektion, nu skal vi se, her, tilføje element, så kan jeg tilføje, jeg kan jo tilføje en overskrift på den her måde, hvor jeg så skriver opskrift. Det kan godt virke lidt, som om det er lidt voldsomt, så i stedet for, så kan jeg også bare gå herop igen, tilføje element, teksteditor, og så her skrive opskrift, og så give det en lidt mindre, det kunne godt være sådan en der for eksempel, og så i fed. Så det ikke er lige så voldsomt som den øverste opskrift. Så sletter jeg min opskrift her. Og så kan jeg slette den her blok igen. Den her tekstblok kan jeg også bare slette igen ved at højreklikke og så slet. Så på den måde så er der lidt mere luft, og opskriften står hvor den skal. Nu synes jeg egentlig, det ser rigtig fint ud. Der er sindssygt meget, man kan tilføje. Og jeg kommer ikke til at gå igennem det hele, men vil gerne lige fremhæve et par stykker. Billede er et billede, tekst er tekst, overskrifterne er her. En knap, hvis det er, at man gerne vil vises hen til et andet sted. Video er også ret godt, der kan du linke til en YouTube-video. Opdeler afstandsstykke, det er, hvis man gerne vil have lidt mere luft. Og Google Maps, hvis for eksempel man har et event, der foregår et specielt sted, eller man gerne vil vise, hvor det er, man har været, hvis det er en rejseblog eller et eller andet, så kan man vælge den. Og så er der en hel masse pro-ting her, som vi også abonnerer på, og som vi kan få. Så der er noget med gallerier, man kan vise en masse billeder, dia-slides. Noget af det ved jeg slet ikke, hvad er. Pristabeller, mediekaruseller, nedtælling, hvis det er nedtælling til en festival for eksempel, eller hvad man ellers kunne bruge en nedtælling til, det ved jeg ikke. Et citat. Ja, der er alle mulige forskellige muligheder her. I kan selv kigge dem igennem og se, om der er noget, der er relevant. Sociale medieikoner også ofte brugt. Yes, så det er lidt om alle de elementer, I kan sætte ind. Der er rigtig mange, som I nok kan se. Og man kan finde elementer for nærmest alting. Så det er bare med at give den gas og bruge det der. Hvis I har et TikTok-feed, så er den også. Godt. Vi skal ikke bruge TikTok-feed i vores opskrift. Vi har bare den her opskrift med de her fine billeder på. Og nu synes jeg faktisk, den ser rigtig fin ud. Og den er klar til at blive udgivet. Så det eneste, jeg skal gøre herfra, det er sådan set bare at gå over i højre side og trykke udgive. Hvis jeg tænker, at det er noget, jeg vil komme tilbage til, men som ikke skal udgives lige nu, så kan man trykke gem klade, og så komme tilbage til den bagefter. Men jeg er godt tilfreds. Jeg kigger lige en sidste gang her, fordi
så kan vi jo udgive den sådan rigtigt. Og så ja, dem, punktum, kan bruges til T. Punktum. Det var vist det. Vi trykker udgiv, og så skulle vi gerne... Kom der en meddelelse herover. Det er lidt svært at se, når jeg er midt i det hele. Hurra! Dit indlæg er gået live. Det er jo super fint. Så kan vi gå ind og sige vis side. Og her kan vi så se bloggen live på hjemmesiden. Og det ser jo bare rigtig fint ud. Og vi skulle også kunne gå ind på forsiden af permakultur.dk. Og hvis vi scroller ned, så skulle det gerne være her seneste nyt, salat fra Køge Fællesjord. Det er rigtig godt, hvis I herfra deler jeres blogindlæg, deler det på Facebook, deler det på jeres egen hjemmeside. Der kopierer man simpelthen bare linket herop, og så går ind på sin Facebook og deler sit opslag. På den måde får vi skabt en masse trafik fra de sociale medier over på vores hjemmeside. Og det vil vi rigtig gerne. Så det er simpelthen sådan, man laver et blogindlæg. Jeg håber, I kan bruge videoen, og hvis I har spørgsmål, så er I meget velkommen til at kontakte mig på medlem@permakultur.dk. Vi ses.